Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg håber, I har en rigtig god dag. Og i dag så skal vi lave en Trackmania track på Trackmania, så lad os komme i gang. Ja, som man nok kan se, så er det, jeg er ikke det første map, jeg nogensinde har lavet, så jeg var ikke helt sikker på, hvad jeg skulle gøre. Men jeg startede bare med at bygge noget flat, bare lige for at få fundet ud af, hvad jeg skulle gøre. Fik lavet den der lille bag. Det var ikke med vilje. Og ja, jeg fandt ud af, hvordan man rykkede. Og så jeg fandt ud af, hvordan man gør. Jeg blev helt forvirret med starting point. Ja, den der. Og så fik jeg endelig sat den ned. Det er meget rart. Ja, det skal man altid for at blive færdig med den. Så får jeg bygget lidt mere. Ja, bare lidt fremad. Og så finder jeg de der sving. De er meget fede, synes jeg. Så jeg prøver lige hurtigt, hvordan er det. Og så laver jeg lige sådan et ret fedt sådan 180 sving. Vil jeg selv sige er meget fedt. Jeg er meget stolt af det faktisk. 180, hvad kan man sige? Ja, det er et 180. Og så, så finder jeg ud af de der ramper, der er. Og så prøver jeg lige at se, om jeg kan eksperimentere med dem. Og det var faktisk meget fedt, det kunne jeg godt finde ud af. Men jeg var lidt forvirret, hvordan jeg så skulle få den opad. Det gav ikke rigtig mening for mig. Det var sådan lidt mærkeligt. Skulle jeg stakke dem oven på hinanden? Altså, det gav ikke rigtig mening, så... Så finder jeg endelig ud af, at måden jeg sådan skal få det opad, altså sådan skal stille det højere op, det er sådan, hvor jeg skal scrolle med knappen. Som I kan se der, så laver jeg et sving. Det var sådan en 180 igen. Det er jeg meget glad for. 180, meget cool. Og så laver jeg endnu en rampe, en lidt større rampe. Det ved jeg ikke rigtig lige, hvorfor jeg gjorde, men det havde jeg lige lyst til. Og så fandt jeg også de der boost pads, så lavede jeg en dobbelt boost pad. Senere i videoen kan I også se, at jeg sletter en. Jeg finder ud af hvorfor. Og så videre, så tænker jeg, så skal der lige hurtigt, så drejer den lige hurtigt. Jeg skal have en 90 grader. Og så husker jeg jo lige, i normale maps er der jo checkpoints. Så der er jo brug for et checkpoint, altså. Og så kommer jeg til at lave det på rampen. Det kan man jo ikke rigtigt. Det kan man ikke. Så er jeg lige nødt til at slette rampen, få den tilbage igen. Og så tager jeg lige, få den tilbage. Og så prøver jeg lige hurtigt, jeg skal ikke længere ned. For helvede. Og så kommer jeg til at sætte den højere op, end den skal være. Det er lidt dumt. Men det kunne simpelthen, det kunne jeg ikke finde ud af. Så skulle jeg lige hurtigt komme tilbage på. Og så fandt jeg ud af, at jeg kunne godt sætte dem længere ned. Jeg kan godt sætte dem længere ned. Jeg var bare ikke sikker på, om man kunne gøre det på boost pads. Det var jeg ikke sikker på, man kunne. Det ville give mening, man kunne, men også mening, man ikke kunne. Og så ser jeg de her, jeg troede, at det var 3 til at starte med. Men det er så sand, finder jeg ud af. Og så prøver jeg lige at lave en eller anden sjov track ud af det. Fordi hvem kan ikke lide wood, som jeg troede det var. Men det er bare sand, og det hader jeg. Men tracken er egentlig okay med det. Det passer meget godt. Jeg ved ikke lige hvorfor, men jeg fik så lige lyst til at lave sådan en... sving, hvor man sådan, så blev
lidt sværere. Og når jeg ser sætte dem lidt forkert. Og så finder jeg de her. Jeg kan ikke rigtig huske, hvad det er for nogle. Jeg tror, at det boosters. Ja, boosters. Det er det eneste, jeg tror, det er. Men dem tager jeg ikke. Dem ender jeg ikke med at tage. Fordi at det magter jeg ikke. Og så tror jeg bare nogle normale igen. Og så jeg lige, når jeg fejl. Det magter jeg ikke. Så jeg sletter lige hurtigt den. Tager tilbage. Får en til. Ja, så den ændrer jeg lige, og så sætter jeg en eller anden grund, så sætter jeg en rampe. Det ved jeg ikke lige, hvorfor jeg gjorde. Så prøver jeg så at få dem lavet sådan, så jeg laver en rampe nedad. Den sletter jeg så også senere i videoen. Det finder jeg også ud af, hvorfor selvfølgelig. Ja, og så havde jeg egentlig tænkt mig, at enden skulle være cirka her. Ja, cirka her. Og så havde jeg tænkt mig, at enden skulle være her. Det ville være meget godt. Så vil jeg lige prøve den. Men så finder jeg ud af, at der er en lille fejl, det før jeg ser den. Som I nok også kan se, så er det min første gang på tracken. Det er derfor, jeg er virkelig dårlig til den. Og der er fejlen. Der er sådan en barrier, fordi at der er et eller andet, der ikke passer mellem sand og sten, hvad man vil kalde det. Så jeg prøver at udskifte den. Se om det måske virker. Det havde jeg håbet, det ville. Det kan I så se. Nu prøver jeg den lige igen. Jeg er ret sikker på. Gør det. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg lige lavede der. Og så prøvede jeg at sætte en sand ting ovenpå. Det var meget smart for mig at lave. Men det jeg ikke forstår, hvorfor jeg gjorde, det var, jeg tror jeg prøvede at skubbe den længere tilbage. Ja, jeg kan godt lide, hvad jeg springer. Nu får jeg bare lov til at se.
nu efter, at jeg har gjort banen, så... Jamen, jeg har ikke mere at sige end tak, fordi I så med, og godt jeg kunne. Ja, tusind tak. Så hvis I gerne vil se mere, så er min Twitch, den hedder Joyson_plays, i stedet for et S eller et Z. Og like og subscribe. Vi ses.